At kaste sig hovedkuls ud fra store højder og lande i helt tilstand er ikke noget, de fleste praktiserer. Men for en gruppe unge i Aarhus er det, hvad deres fritidsinteresse handler om. Man skal nemlig dedikere sig og overvinde sin frygt for at dyrke den franske bevægelseskunst parkour. Jeg laver parkour for at have det sjovt, for det første. Og så for at kunne bevæge mig ordentligt og bare være nice. Hvor andre ser 2 hustage, ser de et spring. Hvor mange ser et gelænder, ser de et hop. Parkourudøvere bruger byens naturlige forhindringer til at udfordre sig selv og komme hurtigst muligt fra A til B. Mandag til fredag er legepladsen her befolket af skolebørn. Men hver søndag overtages den af unge vågehalse, der træner i Aarhus parkour. Og her deler 20-årige Jim Hovgaard ud af sin erfaring. Selvom det er små børn på 11 år, jeg er altså 9 år ældre end dem, så er de stadig mine mates, og når vi er ude at træne, så underviser jeg dem, og jeg giver dem tips til, hvordan de kan blive bedre. For deltagerne er Jim ikke have hvem som helst. Han har 7 års erfaring, og det er faktisk meget inden for parkour. Og det ved de yngre udøvere godt. Altså, jeg ville godt kunne nogle af hans ting. Det er jo et monster. Fuldstændig. Det er jo ligesom det er en drøm, der går opfyldes, at finde nogen, der er rigtig, rigtig god til det, og lære teknikker og sådan noget. Det er også der underviser, det er også der laver de syge ting, og så de ser jo også som forbilleder. For at blive god til parkour kræver det dedikation og fokus. Det har udøverne i Aarhus Parkour. Jeg skal jo prioritere træning frem for eksempel at sidde derhjemme og være ude med nogle venner og sådan noget. Det eneste, jeg gør, det er at træne. Jeg går ikke i byen, jeg drikker ikke, jeg fester ikke, jeg gør ingenting. Jeg har mit liv her i træningen og i parkouren, fordi at det er det, jeg har valgt at fokusere på det 100%. Det er ikke nok at prioritere parkouren frem for andre ting. Ordet commitment dækker over den mentale tilgang, man skal have til hvert eneste hop. Det kræver jo så, at jeg committer, at jeg vil det. Ikke bare 80%, men 100%. Det er meget mind at så stå og så kigge ned, og der er bare 10 meter ned. Men der er kun 1 meter hen. Og det er jo det. Der er jo kun 1 meter. Hvis man står for et hop, og man har tænkt sig at tage det, så er det bare at gøre det. Men hvis man står og tvivler, og man bare gør det, så begynder man at tage en risiko, fordi man ikke har accepteret de konsekvenser, der nu kan være. Frygten er en naturlig del af at dyrke parkour. Og spørger man udøverne, om de nogensinde er bange, er svaret entydigt. Ja, tit. Rigtig tit. Jeg er altid bange. Og det er det, hvis man ikke er bange. Hvis du kan stå og kigge på noget og sige, at jeg er ikke bange, så er der noget galt med dig. Frygten er der til så man kan kende ens grænser og sådan noget. Men det er også en af de ting, man prøver ikke at overkomme, men at deal with. Men frygten bliver alligevel overvundet hver søndag. Igen og igen. Jim og Aarhus Parkour er lige nu ved at planlægge et parkour-event i Aarhus til sommer.